Hvis du skal snakke med nogen, så er dit hjem. Nå, men det er også lige meget, for det er dig, jeg skal tale med. Er det mig? Ja. Jomfru Frøken Christiansen, hun har sagt sin plads op. Nej, din husbestyrerinde. Ja, og så bliver jeg jo meget ensom. Ja. Så du kunne vel ikke tænke dig at rykke ud på gården til mig? Som husbestyrerinde? Nå, det er nu det mindste af det, men jeg havde tænkt mig at løse kongebrevet. Kongebrevet? Ja. Skal du giftes? Ja. Med hvem? Med dig. Og det haster. Ja. Hvorfor det? Jo, for om nogle få dage, så er der en dejlig selskabsrejse til Paris, og der er lige to pladser tilbage. Til Paris? Ja. Med dig? Jeg kan ikke fransk. Jamen, det kan jeg heller ikke. Det er jo lettere, når vi er to, der ikke kan det, ikke? Nej, altså giftes. Og til Paris. Oh, nej. Nej, det går ikke. Nå. Jeg har en måneds opsigelse. Nå, jamen, så knald du et par terriner, så smider hun dig nok ud, ikke? Undskyld. Næh, hvad? Jeg skal giftes. Ja, og det skal jeg også. Tillykke, onkel Ram. Du får det samme sød kone. Ja, det ved jeg godt, for jeg har kendt hende i mange år. Så jeg køber skuttekatten i sengen. Nej, ved I hvad? Nej, jeg giver en kop kaffe i dagens anledning. Ja, og far han giver konjak, selvom han ikke ved noget af det. Ja.